husk, at du kan finde vores seje merch inde på robinsamse.dk. Hey, vent på mig! Problemer! Mm-hmm. En ting, som vi alle nok har været udsat for i vores liv. Ej, jeg har aldrig udsat for problemer før. Jeg ved slet ikke, hvad du snakker om. Du kan slet ikke relatere til det. Okay, eller vel lige. Ja, jeg har også haft problemer! Hvordan løser man dem? Jamen, det er lige præcis det, like. Jeg har et problem lige ved siden af mig her. Hvad? Og jeg har faktisk også et andet problem, og problemet det er faktisk, at I ikke har subscribet til den her kanal her og liket videoen. Det er faktisk også et stort problem, så det vil vi rigtig gerne have jer til at løse. Det kan du løse nu. Lige nu. Men hvordan kan man så løse problemer, hva'? Hvordan løser man så problemerne? Det er meget simpelt. Det gør man også selvfølgelig ved at tegne. Ja, det kan du droppe. Det er fint med dig. Du skal ikke tegne med mig. Men det kan vi gøre i Just Draw! Der skal vi tegne vores problemer væk! Præcis, fordi der er nemlig nogle mennesker i den her verden, der har nogle problemer. Oh. Og måden man løser de problemer på, det er ved at tegne problemerne væk. Tegn, hvad der mangler. Okay. Okay, der mangler en fisk. Okay, jeg kan vide, hvad der mangler her. Kan vi tegne en sej fisk, så i det mindste? Du tegner engang inden for Så, fisk. Ja, din tegning måske... Hvad mener du med være forkert? Det her, det er en fisk! Du tegner den ikke inden for stregen! Ja, det var bedre. Well done. Den har fået en fisk, ven. Det er kærlighed, ja, det her. Det er det. Det er true love. Der mangler et øre. Han mangler et øre. Der mangler et øre. Der mangler et omvendt tretal. Der mangler en kawaii-mund. En kawaii-mund. En sko! En sko! Vi tegner en sko. Kan vi ikke tage en flot sko i det mindste? Ej, den er så basic sød. Hvorfor kan vi ikke tage en sneakers? Du ved, sådan en rigtig drip-sko. Sådan nogle Nike-sko. Nej, han skal have en støvle. Han skal have sneakers sød. Sådan der. Din tegning er forkert. Hvad mener du? Det er det, jeg siger. Den okay, er forkert. Så giv et par sneakers. Ja, nu giver vi ham... Et par sneakers. Ej, vi giver ham Crocs. Kan jeg ikke tage en Crocs? Crocs. Så, nu får du Crocs, lille ven her. Er det ikke Crocs, det her? Nej. Det er Crocs! Skal ikke give ham Crocs? Se, jeg vil gerne have Crocs! Oh my god, og han er sagt, yeah! Det er cool her! Det kan jeg lige! Det kan jeg sgu lige, det her. Det er det bedste nogensinde. Jeg elsker pilen lige en YouTube-knap. Ja. Oh, det var ikke så smart at være ude i rummet uden en hjelm på. Problemet er det, der ikke vil der vil ske. Du vil mere bare sige, bare eksplodere. Sisk, han har ikke brug for hjælp. Han har brug for en cirkel. Ja. Han har brug for en cirkel. Det skulle være et andet sted. Glad smiley. Glad smiley. Kan du ikke bare tegne den så lille, så han ikke engang kan trække vejret på den? Vi kan også give ham vinger. Det kan også være det, han har brug for. Han kan jo ikke flyve i rummet, jo. Sådan der. Der er ikke noget galt med den. Den er fint. Jeg har en bedre idé. Okay. Se, din tegning er forkert. Det var ikke det, han spurgte om. Den er fint! Den virker da lige så fint! Okay, hvad så er min? Søs, det er ikke det, han har brug for! It's an octagon! Ja! Han vil gerne have et stopskilt på hovedet! Det er det, han gerne vil have! Altså, han er sådan like, jeg overlever du. Okay, ham her. Han skal en krone! Men han får en krone. Han kan en toiletbørste. En toiletbørste? Ja. Han kunne også få en anden sej hat. Hvad kunne ellers være kunne på? Så han er sådan lidt flov. Sådan, du ved, de der, hvor man har været uartig i skolen. De der, hvor du er så dum på. Sådan der. Ja. Sådan der. Fixed. Ja. Det er faktisk sådan en bølle lige nu, der har lavet et eller andet pinligt. Han kunne også få sådan en fedora. Malé. Nej, det er ikke en fedora. Det er en top hat. Okay, det fungerede heller ikke helt. Hvis vi gør sådan her på den. Ja! Wow! Så er det helt fint. Hvad er det der? En vi har fået en pølse! Nu skal du gætte, hvad du skal tegne. Nå. Heart mode! Nu er det heart mode activated. Åh, prøv at se, han er cute. Jeg har ikke en basketball! Du kan få en fodbold, kan du? Ej, så jeg tegner med en pølse! Oh my god, du tegner med en pølse. Oh my god, jeg tegner med en pølse. Så du kan få en fodbold i stedet. Hvordan kommer der blæk ud af pølsen? Sådan der. Fodbold! Den tegning er forkert, sød. Den er ikke forkert, den er rund. Den er forkert. Kan lige, du kan få et hint. Bare sådan... Kan du give ham pølsen? Giv ham pølsen. Da
Sam, han blev glad. Det var det. Åh, nej. Åh, nej. Der er ildebrand i byen. Der er ildebrand i byen. Okay, sød. Hvordan vil du løse problemet? Hvordan vil du løse problemet med hende her? Jeg ved, hvordan jeg vil løse problemet. Mhm. Vi laver en mand til hende. Som griber hende. Det er det, hun har brug for. Wow. Sådan der. Og så er han sådan lidt... Hvorfor har han sit ansigt? Og så er han sådan, jeg griber dig, skat. Bare så, kom ned, jeg redder dig. Solbriller. Så har han også swag. Det er nice. Oh my god, jeg ved allerede, hvad vi skal tegne. Eller vi skal vel tegne. Åh, jeg ved godt, hvad vi kan tegne. Nå, det var det, hun ville have. Det havde jeg ikke regnet med. Ej, det vidste jeg ikke. Wow, jeg havde faktisk tænkt på en trampolin, ikke? Men jeg tænkte faktisk sådan, det var faktisk det, jeg var gerne med trampolin. Ej, det er ked af. Ved du hvad, det her, der er galt med dig, det er... At du har et øje. Væk med det øje. Hvad, lav nogle sugerør mod det. Ej, du vil ikke suge øjet, vel? Det er et spyd. Det er en kniv. Sådan der. Hvorfor vil du spyd hans øje? Du har det sjovt lige nu. Sidder bare og laver snot på ham. Ej, kan vi gøre ham lidt mere glad? Skal vi ikke prøve at gøre ham glad? Ja. Det er det, der er problemet. Det er problemet. Det er det, der er problemet. Det kan være. Sådan der. Nu kan han skænde sig. Sådan der. Og så er det bare. Hvem var... Nu er han en kat! Eller noget. Ja. Ja. Oh, sådan der, mand. Det løser det. Du løser problemet, at han blev en e-girl. Yes. You had one Din job, Din tegning er forkert. Nej, den er ikke forkert. Den var korrekt. Godt arbejde. Oh, nej, han er nøgen. Nej, helt ærligt, det er det YouTube. Vi bliver demonetized. Hvordan er han overhovedet? Kan du få noget tøj på, mester? Hvordan er han overhovedet havnet i denne situation? Du får en bikini. Ja, det var en god idé. Yeah, det er fint. Okay. Kan ikke få en mankini? Hvad mener I med, der er noget i vejen med den? Kan ikke få den der sådan en? Det er swag. Så er problemet løst. Jeg håber, det er korrekt. Det tegn er forkert. Der er intet forkert i det. Det er okay, at mænd går i bikini. Der er intet galt med det. Der må godt have mankini på. Præcis. Så, nu er du Steve. Nu er du Steve fra Minecraft. Værsgo. Så er problemet løst nu. Oh my god, hvad? Sådan der. Hvor han cursed søde. Oh my god, hvad er det, vi skal tegne på ham? Det er et godt spørgsmål. Vi kan også prøve at give ham lidt mere drip. Ej, vi kan få ham til at være Hatsune Miku. Hvad? Det er det, der var problemet. Hvad? Han er generet over, at han ikke cosplayer. Hvad? Sådan der. Se, hvor fin han er. Ja, det løser det. Det løser det 100%. Det gør det. Prøv at se, han er fin. Okay, hvad er det overhovedet, du skal have? Hvad er det, der gør dig så generet? Hvad er der galt? Er det bare, fordi du ikke har bokser? Vil du gerne have bokser? Super. Sådan der. Det er stadig ikke okay. Det tegning er forkert. Der er intet forkert i det her. Det er helt okay. Han er stadig utilfreds. Han er sådan sur bare, du vil have. Stadig ikke. Hvad er det, han vil have? Hvad er det, han vil have? Hvad er det, han vil have? Nu finder vi ud af det. Han vil have bukser! Vi har lavet bukser til dig, din ok nok! Du fik direkte på ryg og drip! Han har ikke gang noget! Der er ingenting! Dine fødder, de stinker. Tag et bad. Ved du hvad? Jeg ved, hvad der er, vi fikser det her. Hvad laver du? En bruser. Jeg skal også tage en bruser! Oh my god. Ja, nu stinker din fod i hvert fald. Lort. Nu stinker den. Hvad gør man egentlig for det? Disgusting. Det med, er det en... Jeg tror bare, det er sko, han gerne vil have søde. Se! Men han skal grave en skat op. Ved du hvad, det der skelet, der er ikke... Den er sådan, like, spooky, scary. Spooky, scary. Hvordan har han trekant? Hey, godt lavet! Ja, han fik gravet den op. Der var de rigtige tegnet, det rigtige sted og det hele. Nej, hvor den ked af det, ved du hvad, du skal have. Det er lynet med Queen. Har brug for et hjul. Der er ikke noget galt med tegningen. Sådan der. Der er også den der shape der. Der er sådan en trekant. Ja, der er sådan en speciel trekant. Den skulle faktisk køre ret okay. Er det, han vil have? Det er ikke det, han vil have. Det vil ikke have. Okay, vil du bare gerne have et rundt hjul? Hvor er du basic? Hvor er du kedelig? Du kan få så mange seje ting.
Åh, nej, du hælder te ud over det hele, din grisbas. Det er også fjollet. Hvad? Nu er hun ekstra sur. Hun er ekstra sur. Hun er meget ked af det. Ved du, hvad det er? Så skal vi have en... Vi skal have nogen til at Pac-Man, drikke te. Vi har brug for nogen til at drikke te. Tegningen er måske forkert. Ja, så er det sådan her. That's boring. Wow, det var virkelig bare det. Den bliver ked af det. Den bliver stand. Den bliver stukket ned med en kniv. Aaaaaah, jeg har ikke nogen bøf om på mig. Aaaaaah. Se, problemet er løst. Der er en pølse på den nu. Hvad? Problem solved. Wow. Og den ligner den. Nej, er nu ligner den brækker som så. Men der kan vi ikke dække ansigtet, så. Hvis vi dækker ansigtet, så er der faktisk ikke noget problem. Nej, det er der faktisk egentlig ikke. Vi laver det om til en CD-æg. Det er du er blevet til spejlæg. Alle løsninger bliver løst. Prøv at tænk, du har brug for et hint til det her. Hvis du er ked af det, spejlæg i ansigtet. Prøv at tænk, du har brug for et hint. Du har brug for en ske. En ske? Ved du, hvad man har brug for? Hvad man brug for? En spork. En spork? Det er sådan et mærkeligt ord. Damn, den har lige dømt din tegning og sagt, den er grim, basically med andre ord. Hvor er du dårlig sød. Lad en træfork. Og prøv at se, hvor smuk han blev. Han blev med. PlayStation. Det er PlayStation. PlayStation. Okay, vi kender alle sammen PlayStation. Tre ting. Der er et kryds, der er en cirkel, der er en firkant. Og ved du, hvad der så også er? Der er en streg. Men er det også de rigtige farver? Ja, oh my god, det er de rigtige farver. Ja, det er de rigtige. Gamer. Kun game. Ej, hvor den ulækker. Åh nej. Det regner. Åh nej. Nej, der kommer også et lyn. Ej, det var træls. Det kan ske. Okay, hvad så? Vil du have en paraply? Du kan få en paraply. Sådan her. Så. Tag paraply! Din tegning er forkert. Tag den, oh my. Sød, din tegning er forkert. Nu er du lige ved sød. Det var min tegning. Det er forkert. Det er Nej, hvor er det sødt. Men det er forkert. Du har brug for en paraply. Det er den logiske. Se, hold den nu. Hold den. Oh my god, du er så besværlig. Hvad er dit problem? Hvad vil du have? Vil du have en hat? Du kan godt få en hat. Se, du kan få en kasket. Kæmpe kasket. Er du glad nu? Du kan få swag, kan du? Du kan få swag. Det løser det. Hvad løser det ellers? Jeg tror, jeg ved det. Så. Vi giver en paraply. Se! Hvad? Hun var en paraply! Jeg lavede en paraply! Det er en monkey græder! Hvorfor er monkey ked af det? Er det fordi, du skal have en banan? Ja, selvfølgelig vidste du det med det samme. Freaking banana-enjoyer der. Han har ikke et flot skæg. Ved du hvad, nu skal du bare til løje. Ej, din skæg er bare ikke så dripsyde. Jeg vil have lavet sejr. Han har det store mustache, du. Han kan lige sidde sådan noget rigtig. Det kunne have lavet bedre skæg. Jeg kan lige det første, du tænker. Ej, det er det, vi bliver nødt til at løse. Den har dårlig mave. Den skal have en stige. Du skal ikke have en stige. Hvad skal den så? Hvis du ikke vil have en stige, så kan du få en trappe. Trappe? Sådan en luksustrappe. Nu har du en trappe. Så kan du komme lige så stille ned ad den. En tegning er forkert, så. Der er ikke noget forkert. Man kan sagtens løse det med en trappe. En tegning er forkert. Den er sådan lidt crazy daisy. Den er sådan lidt... Nej, jeg falder ned og dør nu. Brandmand. Jeg ved det. Hvad? Nå, det skal egentlig stå og snakke. Yeah, hvor så? Det skal være mig, der står. Det er mig. Se, det er mig. Jeg er sådan, kom hjem til mig, Misa. Se, det løser problemet. Yeah. Tegningen er forkert. Det er ikke forkert! Det er cute! Hvad skal man tegne? Er det ikke bare en stige? Så! Se! Altså, viser den de rigtig numse bedre. Ja, det er lækkert. Tak. Det skal gøre mig også. Ej, det ligner sådan en tegning, du vil have tegnet. Oh my god! Det er for. Det er fordi, han har hugget hovedet af ham. Han er faktisk the evil man. Han har skudt hovedet af ham. Ja, det er det. Ja. Jeg går lidt og laver sådan en anime-scene nærmest. Der var der ikke noget galt med det hoved. Ej, må jeg gerne lave hovedet? Jeg vil gerne lave et hoved. Okay. Okay, lave et hoved. Okay. Hvad er det? Roblox-hoved, eller hvad? Ja! Yeah!
Uff! Uff! Okay, jeg troede faktisk ærligt talt ikke, at Roblox hoved ville virke. Nej! Det er smukt. Skal vi tage den sidste? Vi tager den sidste. Åh nej! Åh nej! Hvordan connecter man dolsene? Åh nej! Åh nej, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke finde ud af det her, søde. Jeg ved, hvordan man connecter dolsene. Det er rigtigt. Oh my god, Twisk! Jeg har løst problemet. Prøv at se. Hvordan du skrev ud på papiret. Du skal skrive på bordet. Prøv at se, hvor meget sveder han skriver på bordpladen. Ja, det er det. Vi løste det. Det er ikke forkert. Den tegning her er rigtig. Den var korrekt. 1, 2, 3, 4. Så? Jeg tror, det kunne. Okay, du prøver. Din tur. Oh my god, det er den skræmmeste kønhus. Se, selv den synes også, din tegning var forkert. Virkelig. Et bord. A+. Ved du, hvad jeg mere vil sige? Jeg vil sige, I kan få et A+, hvis I husker at like og subscribe den her video. Hvis I gerne vil se jer spille videre i det her spil her, så læg en kommentar med det. Og så må I gerne sige, hvad for en af de her challenges, der var de mest mærkelige, jeg skulle tegne. Ingen af dem gav ikke rigtig så meget mening. Men vi løste dem alligevel, og det er det, der tæller. Så ved I hvad, folkens, vi vil sige rigtig, rigtig mange tak for, at I så med. Og ja, bye-bye!